Unisecure placerer en avanceret GPS-sporing i 2 af glassene, så vi kan finde kaffen, hvis den bliver stjålet. Inde i her, der er simpelthen noget teknisk udstyr, som gør, at vi kan spore os frem til, hvor kaffen befinder sig, når der er nogen, der løber med. Unisecure sprayer hele pallen med Nescafé med en særlig DNA-spray. Så kan vi senere dokumentere, at glassene kommer fra Meny i Valby. Væsken, som er en vandbaseret DNA, tørrer simpelthen ind på selve overfladen. Den har en unik kode, som kun tilhører den her butik, som en gerningsmand ikke vil kunne se, men vi bagefter kan lave en test af, og så bekræfte, at de her varer egentlig kommer her fra butikken. En mand kører en indkøbsvogn op foran den Nescafé, vi har tyverisikret med GPS og DNA-spray. Det er jo ret tydeligt, hvad der skal til at foregå der. Klassisk lige kigge lidt i kameraerne og se, om der er nogen, der kigger, så er ellers bare fuldstændig ligeglad. Jo. Tømmer hele udstillingen med Nescafé. Fuldstændig iskoldt. Tydeligvis bedøvende ligeglad med, hvor mange kunder, der går forbi, eller nogen, der ser noget, eller hvad som helst. Altså, han skal bare have de varer her. Den ene kasse efter den anden, det er fuldstændig vanvittigt, det der. Men han har stadig med en hel kundevogn med Nescafé. Så kan han gå ud og fylde sin varevogn eller sin bil med det her varer. Og så kan han køre videre til næste forretning og gøre det samme. Butikstyven kører med kaffen ud på parkeringspladsen. Vi får straks en melding på vores computer fra GPS-sporingen om, at Nescaféen flytter sig. Vi kan se, at den stjålne Nescafé bevæger sig ind mod København. Vi kan nu se på GPS-sporingen, at den stjålne kaffe er endt i en kiosk i København. Vi vil være helt sikre på, at det er Nescaféen, der blev stjålet i Meny i Valby, der er endt på hylderne her i kiosken. Derfor køber vi 3 glas Nescafé. Hvis der er DNA-spray på glasene, kan vi dokumentere, at Nescaféen kommer fra Meny i Valby. Vi har nu fået analyseret de 3 glas Nescafé fra kiosken for at tjekke, om der er DNA-spray, der kan dokumentere, at Nescaféen stammer fra Meny i Valby. Hvad var konklusionen, da I fik resultatet tilbage fra analysen? Konklusionen er, at de her 2 kaffer, de er mærket, og resultatet er, at det viser nøjagtigt, hvor det er stjålet fra, og det er netop den Meny-butik, hvor de var blevet placeret. Må jeg have lov lige at vise dig en lille video? Ja. Prøv at se, det er kaffe, det her, ikke? Ja. Altså, det her det er jo et eksempel på de her store mængder. Ja. Og nu fylder han så den her indkøbsvogn med Nescafé. Ja. Og det er som det her kaffe her, som vi har noget sporing i, som gør, at vi kan følge, hvor bevæger det her kaffe sig hen, da han kører ud af supermarkedet. Og det ender her. I din kiosk. Det kan godt være, de er kommet her, men jeg har ikke været i... Jeg står ikke selv i kiosken selv. Men nu for eksempel det kaffe her, så har du en faktura på det? Du siger, at du har købt det i Dagropo. Ja, men det der, det kan være, at den har stået der måske i 5 måneder, 4 måneder. Vi kan med 100% sikkerhed sige, at det kaffe, vi købte her i kiosken, det er det, han står på den der indkøbsvogn. Det ved jeg ikke. Om det er det? Det ved jeg ikke om, fordi vi har ikke købt noget fra... Vi køber ikke kaffe fra, eller når der kommer noget varer ind. Du ved, jeg kan købe varerne forskellige steder. Men når der kommer nogen herover, de laver forretning med det, og jeg ved, de sælger, og når de sælger varerne, så har de en forretning kørende. Jeg køber ikke varer, hvis jeg ved, at den er blevet stjålet. Men nu gider jeg ikke snakke med dig, så samtalen er slut der, og jeg vil bede om, jeg er ude af min kiosk. Okay.